Velkommen til Henning Moritzen. Nu må jeg til at få banket det ind i hovedet. Det var 42-68. Hej Hitler. Når I får gulasch. Ja. Ja. Og 42-68. 42. Nej, hvor er det dog fornuftigt af dem, at de sidder der og lærer nummeret udenad. Ja, for der kan jo ske så meget. Jeg tænkte, der var jo nogen sabotører, der gik og viskede bestemmelsesstederne ud her på togvognene. Så de... Ja, 42. Den er god, ja. Det er bare lidt udenad. Det er jo meget bedre med at I kan nummeret, ikke? For så kan der jo ikke nogen finde ud af noget. Og så kan I jo køre de rigtige steder hen. Ja, hvad er det for et nummer, de skal sidde der og lære? 42-68. Ah, 42-68. Det skal de da ikke sidde der og bruge frokostpausen til at lære udenad. Nej, jeg kan give dem en meget nemmere måde. Jeg har det fra en kontormand i den afdeling, der udsteder licenser til forretningsfolk. Ja, han forklarede nemlig en handelsmand, der aldrig kunne huske sit personnummer, hvordan han skulle bære sig ad. Nu skal I høre, nu skal jeg give dem fidusen helt mellem os to. Altså, hvad er det for nummer, de har, siger de skal lære? 42-68. Ja, 42-68. Jamen, den er også god nok. 42-68. Ja, nu skal I høre. Altså, første cifre 4. Og andet cifre er 2. Husk altså, 42, ikke? Og det er ikke så svært, for 2 gange 2 regnet forfra, det er 4. Og divideret med 2, det er 2. Kan I se, nu står 4-tallet og 2-tallet lige efter hinanden igen, ja. Ja, nu skal I ikke blive bange. Hvor meget er 2 gange 4? 8, ikke sandt? Ja, indbrændt dem altså oppe under stålhjelmen der. 8 er det sidste tal i talrækken, 42-68. Det eneste, der nu er tilbage, når vi husker, at første cifre er 4, andet cifre er 2 og fjerde cifre er 8. Det er på en eller anden snild måde at indbrænde os det lille sektal, der står foran 8-tallet. Ikke? Det er heller ikke så svært. For første cifre er 4, andet cifre er 2, 4 og 2 er 6. Så er den der. Man kan også komme til det på en nemmere måde. Ja, det forklarede han også. Ham der kontormanden. Nu bruger jeg deres nummer igen. 8 minus 2, det er 6. Nu har vi 6-tallet. 6 minus 2, det er 4. Nu har vi 4-tallet. 8 i enden og 2 ind imellem, så er den der igen. Ja. Så er det slet ikke til at glemme. Nej, ved I hvad? Den er måske meget nemmere for dem, hvis man bruger metoden, der hedder gange og dele. Husk på, sagde kontormanden, at 2 gange 42, det er 84. Ikke? Et år har 12 måneder. 12 fra 84, det er 72. Ikke? Så trækker vi 12 til fra, det er 60. Se, nu har vi sikret 6-tallet. Ja. Nullet, det stryger vi bare. Så i det her heldige øjeblik, så har vi 42, 6, 84. Ligesom vi før strøg nullet, så stryger vi nu 4-tallet i enden, så er den der igen. Ja, det er metoden. Ja, vil det hellere have den med brøkker? Hvad? Der skal de se, der skal man bare passe på. Nå. Jeg skal bruge vognen til Niederbayer, vagt. Ja, tak, vagt. Vognen til Niederbayer. Ja, velbekomme. Hvad var det nu egentlig, at nummeret var? Har vi glemt det?